We have no right to make a barrier to anybody that has any sort of difficulty in moving. En række danske og internationale eksperter holdt spændende oplæg og kommer deres bud på, hvad dagens og fremtidens arkitektur og design burde handle om, nemlig helhedstænkning. Nille Juel Sørensen, administrerende direktør i Dansk Design Center, havde det brede perspektiv på det inkluderende samfund. Han satte mennesket i centrum i en verden fuld af udfordringer, som for eksempel befolkningstilvækst, flere ældre, transport og vandmangel. Så alt det, der skal redesignes i fremtiden, og der er det vigtigt, at vi tænker på, at det bliver inklusivt, at det er alle, der skal få gang med det her. Det her, det er måske den største revolution inden for transport. Det er ikke hans hat, det er kufferten. Altså det tog 2000 år, før vi fik sat hjul på kufferten. Selvfølgelig var der en hel masse af de der brager, og hvad det var, de har det er sådan nogle rigtig tjekket nogle af de der hjulestarkufferter. Men altså, det siger bare noget om, hvor lang tid der går, og at det måske er små bitte ting, som har et virkelig stort impact. Det behøver sgu ikke være så teknisk. Hvis man tænker sig godt om, så er der altså både et marked, og der er en hjælp til en hel masse mennesker. Det vi bare skal huske hele vejen igennem, det der battle, vi skal igennem, det er, at vi skal alle sammen være. Man skal huske at kysse hinanden. Selv i det værste ophedet, så gælder det om, at vi er mennesker, og det er mennesket, som er det altafgørende. Formålet med dagen var at sætte fokus på både det samfundsmæssige ansvar og det forretningsmæssige potentiale i at tænke design ind i løsninger for fremtidens samfundsudvikling. Tilgængelighed og design, for det handler jo om, at fra man står op om morgenen til man går hjem, så skal man jo sådan set kunne komme igennem alle de her opgaver og udfordringer, man har, hvad enten det er på arbejde, eller i skole, eller kulturoplevelser, sådan at man ikke støder på forhindringer i tide og utide. Design for alle handler om at arbejde sammen om innovation og udvikling. Det kræver behov for politisk ansvar og strategi for at skabe et inkluderende arbejdsmarked, hvor alle kan bidrage, og hvor gevinsten er økonomisk vækst. Thorkild Olesen, næstformand i Danske Handicaporganisationer og formand for Dansk Blindesamfund, pointerede, at den politiske vilje er afgørende for, om vi får et tilgængeligt samfund, hvad enten vi taler digital eller fysisk tilgængelighed. Inklusion, design for alle, universel design, er noget af det vigtigste, som vi har, og vi vil gerne, som de kompetente borgere vi er, med den rettighedslovgivning, som vi nu går ind for, med de tanker, som vi har om at være med til at sikre, at bygningsmassen fremadrettet bliver tilgængelig, vil vi gerne være med til at prøve at vise et eksempel på, hvordan det kan gøres. Derfor har Danske Handicaporganisationer stået bag at bygge Handicaporganisationernes hus, og derfor så tror vi, at det bliver en stor succes i forhold til at vise vejen frem. Vi skal bare huske én ting, både for så vidt angår IT-tilgængelighed og fysisk tilgængelighed, eller utilgængelighed til byggeri. Det er en politisk beslutning, og det er en beslutning, som ikke kan gennemføres hen over natten. Blandt de fremmødte gæster og oplægsholdere var der mange meninger om konferencen, men for alle var der en klar holdning til, at det er vigtigt at mødes og dele erfaringer. Nu har jeg beskæftiget mig med det her i 40 år, så jeg ved jo lidt om det, men jeg vil sige, at man kan hele tiden lære noget nyt, og jeg har lært en række ting i dag. Jeg synes, det har været en givtig dag, og jeg har på ingen måde fortrudt, at jeg har brugt en dag på det. Jeg har fået åbnet op for, at jeg ikke er den eneste, der tænker på inkluderende design. Ikke at vi ikke gør det på designskolen, men der er mange forskellige retninger at gå ind i design, og det er bare rart at være i et forum, hvor der er mange forskellige brancher, som har samme sådan perspektiv på, hvordan man kan udvikle og tænke kreativt. Inclusive design doesn't mean that one product fits all. And it doesn't replace the need for specialist products or services. And we have sometimes used this pyramid of needs to illustrate our approach to inclusive design. Jamen, jeg har set nogle fantastiske indlæg og fået en viden om noget, jeg faktisk ikke vidste noget om. Og så synes jeg, at det var sjovt, at det var så bredt. At der kom nogle indslag, som man ikke havde ventet. Så det synes jeg faktisk var ret spændende. I think it's important that we think about how we can share the inclusivity, that it goes beyond just a small group of people talking to each other that have done maybe for quite a while, and open it
out to maybe people like me who aren't so obviously directly involved in disability issues and design, but who are affected by it and who like to look at these things in the everyday sense in a different way. And I think it's important to have that forum where we can bring lots of different people together and then spark new ideas, but also new ways of actually thinking and looking at this.